Velkommen tilbage til jer, der var med i går, og velkommen til jer, der skal se det for første gang i dag. Vi er i Vejlecenteret, vi er til VM i powerlifting eller VM i styrkeløft. Der er en herlig atmosfære af heavy metal fra midt i 80'erne, den bliver lige genopfrisket. Så er der altså meget, meget store, stærke mænd på scenen. Der er verdensrekorder i luften. Det er det største VM, der nogensinde er blevet afholdt med 46 deltagende nationer. Just når du har arbejdet på det i 4 år, kan vi krone værket i dag i den tunge klasse med en verdensrekord. Det håber jeg da. Det håber jeg helt sikkert. Det er ikke sikkert, fordi den er høj, eller de er høje. Så men, vi håber og tror det bedste. Lad os nu se. Der er muligheden for det. Vi var meget, meget tæt på i transmissionen i går, og så var der også verdensrekord i går aftes. Lad os se startlisten herovre. Det, der er værd at bemærke, det er jo alle sammen i dag, de vejer over 125 kilo. Og så kan vi se, at de... Atleterne vejer jo altså fra 214,8 kilo og så ned til 127,4. Det er jo meget, meget stort spring, Juster. Hvad er det lige, vægten betyder? Jamen altså, når man... de her vægtklasser er blevet inddelt for mange år siden, og der, for mange år siden, der vejede man meget, når man vejede over 125 kilo. Så derfor er der ikke blevet ændret på den i mange år. Og det har man talt om her de sidste år, at nu skal vi have lavet... den største vægtklasse om, så den hedder over 140 eller over 150 kilo, for det begynder at blive en lille smule uretfærdigt, at de der små knægte der, de tynde drenge på lige godt vel 145 eller 25, de skal konkurrere med nogen, der vejer 214 kilo. Og for nye seere, Juster, så tager vi den sådan lidt hen ad vejen efterhånden, som regler og disciplinerne skrider frem. Men kort fortalt, hvad er det, de skal igennem? Ja, vi skal igennem de der tre discipliner i dag igen, som vi kan se her, vi er i gang med benbøjninger, eller squat, som det hedder. Og det går ganske enkelt, simpelthen ud på, at man tager stangen på nakken, og så går man ned på hook, sådan oversiden af lår, der er under, eller oversiden af hoften, er under oversiden af knæet. Og så sidder der tre dommere, som hver har en stemmeseddel, og hvis der er to ud af de tre, der er enige, så bliver løftet enten anerkendt eller ikke anerkendt. Og nu kommer løfteren op og skændes med hans træner. Ja, det, der sker lige nu, det er, at overdommeren vil ikke give ham en startsignal, fordi han mener, at han har stangen for langt ned på ryggen. Og så råber hans træner til ham, at han skal lægge den ind i stativet igen og starte forfra. Og det gør han så, det er fuldt ud tilladt. Han har et minut, inden han skal være påbegyndt sit løft. Og det minut, det er der 2 sekunder tilbage af nu, og der fik han startsignal. Og vi snakker altså om en kampklar finde på 162 kilo, der er vred. Ja. Så må han jo bare hive noget mere sisu op af... Op af posen. Og den er ikke godkendt. Det blev desværre underkendt, ja. Og af hoveddommeren, for på grund af, at han ikke synes, han var langt nok ned, og sidedommeren, fordi han synes, han er stangen for langt på røg. Ja, vi kan se selve løftet her. Det er svært for os, som ikke ser det så tit, Juster, men der skal han altså længere ned for at få løftet godkendt. Ja. Skal have det øverste punkt på forsiden af hans lår, helt op ad hoften, det skal være længere ned end knæet. Oversiden af knæet. Og de næste to discipliner, vi skal i gang med, det bliver bænkpres. Den kender de fleste mennesker, hvor man ligger på en bænk, og så løfter man en stang ud af stativ og lægger den ned på brystet, hvor den lige skal ligge stille et kort sekund, og så op igen. Og den tredje og sidste disciplin, det er dødløft, hvor man bare samler stangen op for gulvet af. Og så er der disciplinvinder, og så er der også en samlet vinder. Ja. Deltager fra Iran. Ja, Iran er et af de nye lande i IPF, vores internationale powerlifting federation her. Og det er da dejligt at se, at de er kommet hele vejen fra Iran for at deltage her. Ja, der er også folk fra Indien og fra Argentina, bare for at nævne andre eksotiske steder. Ja. New Zealand og Australien og Canada. Vi skulle også have haft nogle deltagende lande fra Ecuador og fra Peru, men dem har vi desværre ikke set. Så de har nok haft problemer med at få visa. Det så forholdsvis ubesværet ud, hvad siger dommerne? Vi godkender den med 2-1. Man kan se det på grafikken, altså to hvide lamper og en rød. Det betyder, to dommer siger OK, og en dommer laver kontradom. Jeg synes, der har været påfaldende mange kontradomme, Juster, i går. Ja, men som vi snakkede om i går også, og i dag også, det er jo et verdensmesterskab, det her. Og folk, de kører lige nøjagtigt på grænsen af, hvad skal man sige, hvad der er lovligt, eller det der med dybden, de kører i hvert fald ikke længere ned, end de kan. Og det er klart, at dernede i bunden, det er dernede, det koster energien og styrken. Så man kører ikke længere ned, lige til man er sikker på, at man er under. Og så er der et lille teknisk besvindelighed, det er, at vi mennesker, vi er næsten bygget skæve alle sammen. Så
man vil typisk ikke være lige langt nede i begge sider. Og typisk vil man være... Når man så kører så tæt på, så er man faktisk kun nede i den ene side. Så derfor ser vi tit en kontradom fra den ene sidedommeren, at han er over i hans side af løfteren, ikke nede. Og her er det Frederik Svensson med 322,5 kilo. Og den går ondt, den er hentet. Men er den godkendt? Ja. En anden ting med det her, det er også, at de er jo en lille smule buttede, nogle af dem. Og det kan godt være lidt svært at se den der overkant på låret helt op på hoften, fordi at de har noget, der buler ud i nogle steder. Så når de begynder at bøje bukserne ned, så bliver man nødt til ligesom at kunne se igennem de der folder, der er. Og vi får dem jo sådan lidt i en blanding af de helt skrappe løfter, og så skal vi sige, de lidt mere slappe af slagsen. Hov, her har vi en af de store drenge. 214,8 kilo. Ja. Det er en ordentlig mand. Han er 2,8 meter høj. Og han har... Hvad har han på? 315 kilo? Ja. Nej, 322,5 har han på. 322,5, ja. 322,5 har han på. Og han vejer altså selv 214,8 kilo. Nej, det vil han ikke være med til. Hvad gik der galt der? Jamen, han har en skade. Han var egentlig meldt til at begynde med, men så trak det belgiske hold ham ud, fordi de mente, han var for skadet til at kunne stille op. Og så i sidste øjeblik kom de i tanke om, at de kunne godt se nord for ham klar. Så han er her alligevel. Men benbøjninger her, det er ikke hans stærk side i forvejen. Han er godt nok... Ja, ikke hans stærk side. Han har hans personlige rekord af vist 370, men det er ikke det, han er bedst i. Det er i dødløftdisciplinen. Tror du, vi får ham at se det her trods skaden? Ja, det tror jeg. Ja. Jeg tror, der er jo, som vi også snakkede om i går, at de her gutter, de har en anden smertetærskel, end vi har. Og de kommer ikke her bare for sjov. De kommer for at vise, hvad det kan. Og nu har vi en islænding her, der er i problemer. Det er tredje gang, han forsøger på det her, på den her vægt på 340 kilo. Og han har ikke fået de to første til at godkende, så hvis han ønsker at blive i konkurrencen, så skal han have den her godkendt. Ellers er han ude. Så er der langt til Island. Og så ned under vandret næsten, og den skal også hentes. Ja, godt gemmet. Så dommerne belønner det med tre dommerstemmer for. Og hans gestus, den betød til dommerne, at om de virkelig vil have, at han skulle helt ned på brædderne og sidde med rumpetten. Men du har jo også arbejdet, Jøster, med det her i 4,5 år næsten. Ja, det er lang tid siden, at vi startede de her planer med. Og første omgang skulle vi jo sørge for, om vi kunne i det hele taget få lov til at få VM til Danmark. Og det måtte vi afsted efter et par gange. Først måtte vi en tur i Italien, og så måtte vi en tur til Japan for at lægge bud ind på det. Men det lykkedes så i anden omgang. Så siden 2001 har vi vist, at vi skulle være her. Og i dag det er jo finalen. Det er slut. Om et par timer, så er det hele over. Så det er jo lidt vemodigt på en måde, men på den anden side set, så er det også... Det har krævet meget arbejde. Både mig selv og alle de hjælper, jeg har til det her. Ja, I stod derude og spøgte med det i går. Heldigvis endte det godt, men
I har været igennem et par skilsmisser, et hjertetilfælde og et par almindelige slagsmål i garderoben, før det blev søndag. Ja, det har vi. Og hvad har vi på her? Vi har 360 kilo. Han er sprunget fra hans anden besøg på 3,35 og så direkte til 360. Det er også en procentuel rimelig stor forøgning. Ja, og den skulle hentes hele vejen. Ja, godt løft. Og der kan vi lige nok se en af de der kontradomme, hvor den ene dommer synes ikke, at han er langt nok med, men de to andre har ingen problemer. Kom, så får han ordentligt nogen på ørerne der. Nordmand, Bjørn Højset. Han har lige 360 kilo på. Ja, det er flot. Hvad siger dommerne? Vi synes også, det var flot, med tre godkendte. Just, vi ved jo fra Tour de France, det er jo, kan man sige, den anden ende af skalaen, sådan rent fysisk set på en atlet. Med, der går jo, ja, der går næsten 8 virang på sådan en mand som ham her. Og vi ved, de propper sig med pasta og alt muligt om morgenen, inden de kører ud. Hvad spiser sådan en gut her non-stop? Meget. Rigtig meget. Men hvad er det? Er det kød, eller er det havregryn, eller hvad putter han i? Ja, altså, de gutter heroppe i plus 25, de spiser ligesom alle andre mennesker. Men bare rigtig, rigtig, rigtig meget af det. Og det kan man også godt se på dem. Men altså, der skal også ufattelig meget energi til, for man kan jo lynhurtigt lægge de her tal sammen, ikke? Og så finde ud af, hvor mange kilo jern de har flyttet sådan en dag som i dag. Mellem hver disciplin er de ude i opvarmningslokalet og tage mange gentagelser derude for at varme op til den næste øvelse. Så det bliver til rigtig, rigtig, rigtig mange tons bare på sådan en dag her. De vil slutte den her klasse i dag, bliver vundet forhåbentlig og formodentlig med et godt stykke på den anden side af 1000 kilo sammenlagt. Og det er altså kun for tre løft. Et, deres bedste benbøjning, deres bedste bænkpres og deres bedste dødløft. Og han over fortrydelse, og så en gang til. Det må være svært lige at finde cyklen igen. Ja, det er svært, når man først har sat sig op til, at nu skal det være. Jeg er meget spændt på, om han kommer op der. Det kan man næsten ikke forlange. Fordi det første adrenalin, det er jo selvfølgelig næsten ude igen jo. Ja, det er væk. Så man skal næsten starte helt forfra på at få sig selv cyklet op, og det er meget, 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 meget svært. Han får også en lille smule forbalance, overbalance forlands på den der. Men det er også deres tredje forsøg, det her. Det er jo det er jo helt klart, at det er der, hvor de er ude på, den anden side af det, de er helt sikre på, at de kan lave i hvert fald. Og der har vi en englænder her, James Branflower, og han er også i problemer. Han har også fået underkendt hans to første forsøg. Ja, han er jo helt færdig, så han ikke får løftet noget nu, ikke? Det er han, ja. Han har så til gengæld valgt at putte 395 på. Ja, 390. Han er lige øget. Han er lige øget, ja. Startet på 73, den kunne han ikke få. For ham var det også et problem i begge to første løft. Han er ikke dybt nok nede med den. Han var ikke langt nede der, Jøster. Nej, det var han ikke. Han var altså ikke ret langt nede. Jeg rejser for, at han er ude af konkurrencen. Ja, tre der stemmer. For et mislykket forsøg, og det var til at få øje på. Det var det helt sikkert. Der var slet ingen tvivl om det. Og det må jo være
noget nær det værste, man overhovedet kan komme ud for som atlet, at man har trænet frem til det her et år. Og der er jo ingen tvivl om, at de er i deres livs form, ikke? Og komme her og rejse langt for at komme her, og så bare for at forsøge tre gange på en vægt, og så tage hjem igen. Det er ikke ret sjovt. Jeg synes også, at dommeren til det her VM, de har været rigtig, rigtig skarpe og hårde ved den. Der er ikke blevet færdet noget væk nogen steder. Men det kan man jo heller ikke forvente, når det er til et verdensmesterskab. Så må man jo forvente, at man kan reglerne. Kenneth Tjalkvist. Ja, med 395 kilo nærmer vi os. Og en kropsvægt på 162. Den gruppe, vi er i gang med her, synes, det er jo kun de anden bedste. Altså, når vi er færdige med det her sidste forsøg i benvåringen af den her gruppe, så starter de ni bedste løfter. Og de starter altså over det, som dem her, de slutter af med. Og der røg tiden for Kenneth Tjalkvist. Røg ikke helt tilfreds. Nej. Det var hans egen skyld. Han kom ikke ind i god nok tid til at... Og den fik så lige en finsk hilsen med på vejen. Ja, vi må ikke håbe, de bliver alt for sure, sådan nogle der. De er ikke lige sådan til at smide i. Og så brager bifaldet ud over Vejlecentret. Vi skal nemlig have Niels Stærk her fra Danmark på podiet. Han tager 166,85 kilo med sig. Det er ikke det, han skal løfte. Det er det, han vejer. Der er 330 kilo på stangen, og han er jo på sine bedste dage. Måske ikke verdensmester, men absolut kompetent. Det ser godt ud, Niels. Hvad siger dommerne? Godt løft. Det er ikke noget at sige til det. Som man kan se her, Niels, han løfter også uden bælte. Og det er fordi, at benbøjning er absolut ikke hans favoritdisciplin. Det er måske lidt grovt at sige det, men det er faktisk bare noget, han skal overstå i en fart for at komme hen til hans yndlingsdisciplin, som er bænkpres. Og Niels, han satte faktisk en europarekord her for, hvad er det, 4 måneder siden nu, som desværre så ikke fik lov til at stå i anden for måneder, inden den blev taget af en af de andre deltagere her i dag. Så det bliver spændende at se, når vi kommer hen i hans yndlingsdisciplin, hvad han kan præstere der. Så er det Kenneth Sandvik med 365 kilo og 144,7 på banen. Ah, det så altså også let ud, det der, men... Godkendt 3-0 også. Og godkendt også, ja. Og det er jo lige netop Kenneth Sandvik der, der tog Niels Stærkærs europarekord. Så det bliver sjovt at se, når vi kommer derhen. Der er også lige et par amerikanere, der har tænkt sig at blande sig i den der verdensrekord. Jeg er faktisk 100% sikker på, at vi får et forsøg på verdensrekord i bænkpres. Det bliver nok ikke, der er ikke så stor sandsynlighed for, at vi får det her i ben. For verdensrekorden i benbøjning i plus 25, den er 457,5 kilo. Og det er rigtig meget. Det er faktisk næsten et halvt tons. Setnik. 370 kilo. Jeg tror også, Jøsta, for nye seere, skal du lige forklare, hvorfor de går så underligt, for det ser jo lidt pudsigt ud. Ja, det skyldes, som vi kan se her i billedet, at de har nogle meget stramme knæb ind på. Knæb ind, de er først og fremmest til at holde på knæene, på menisker og korsbånd og alt muligt andet. Det er ikke sprøjt ud, som serpentiner. Men det hjælper også lidt. Det virker jo som en lille stik. Han er i hvert fald langt nede. Han er i hvert fald langt på knæ, ja. Det kan vi godt blive enige om, og der er også tre godkendte. Ja, de virker som sagt som en elastik også, og hjælper dem til at komme op og stå igen. Det er ikke ret meget, det hjælper. Det hjælper måske 5-10 kilo eller noget mere, hjælper det ikke. Men primært er det for at holde på knæskalleren.
Og de har også en stram bak på. Og det er også vist meget for at holde på lysken. Og den er også lavet af det samme materiale, som elastisk stof. Så den hjælper dem også lidt, når de går op og står igen. Og så kan vi se, der står tre hjælpere lige bagved, og de skal i den grad også vide, hvad de har med at gøre, for det er jo, jeg vil ikke sige, at det kan blive fatalt, men det kan i hvert fald være skadeligt, hvis ikke de griber ind i det rigtige tidspunkt. Der ligger altså 350-400 kilo i en yderbelastning. Ja, men altså, de gutter, der står på scenen i dag og hjælper der, og står der som sikkerhed, det er simpelthen, de knokler virkelig. Og de er også løfternes sikkerhed, fordi hvis de får lov til at vælte en sådan vægt der, så jamen, det kan man jo tænke sig, det er vildt, hvad skade det kan gøre. Og de har været lynhurtige allerede et par gange i dag at dreve ind. Den kommer lidt kørt. Skævt op, men godkendt. Skal vi så have den første amerikaner på banen. Og som vi snakkede om i går også, så er det jo desværre, eller desværre, det er det ikke, men det er sådan nu, at det er landene, de tidligere østlande, der dominerer fuldstændig. Hvor det for nogle år siden, før østlandene kom med, var det typisk Skandinavien og USA, England og Frankrig. Og det er ham den lille gut her, Brad Gillingham. Han vejer 148 kilo. Han er faktisk et af USA's største håb til at styrkeløft er jo meget større sportsgren i USA, end den er herhjemme. Og han er virkelig en stjerne derovre. Han er den er jeg spændt på. Nej, den er selvfølgelig ikke godkendt. Nej, det er ikke han. Hvad skete der? Jamen, han får en lille smule overbalance, og så kommer han til at tage et skridt fremad for selvfølgelig at redde balancen i den. Og det må han ikke, før overdommeren har givet ham et tilbagesignal. Altså, at de skal følge den ind i. Ja, han må sætte den ind i. Hvor meget kan de arbejde med fodstillingen? Hvis man kigger på fødderne, så kan man jo se, at de rammer næsten den samme vinkel alle sammen. Men der er dog nogen, der har sådan mere parallelle fødder. Det må vi vel lægge presset et andet sted. Ja, men det gør vi helt sikkert også. Altså, det er jo individuelt. Der er jo nogen af os, der er hjulbenet, og så er der nogen af os, der er kalknæet, og så indretter man sin fodstilling lidt efter, hvordan ens naturlige stilling med benet den er. Og det er derfor, nogen af dem står meget bredt endda. Men altså, det er jo sådan rent teoretisk, at det også nemmere, jo bredere du står med fødderne. Men det er også utrolig hårdt for lysken, når man kommer derud. Se langt de fleste af, specielt her i de rigtig tunge klasser, de står bare ganske almindeligt klassisk. Det hedder. Der er langt op. Der bliver kæmpet. Det var altså 380 kilo, og den er godkendt. Ja, ham skal vi i hvert fald ikke have til at bumme. Det er ham, der har været så kort med dødløft, så ham vil vi gerne se lidt senere i dag. Det er virkelig en benhård konkurrence, vi har i dag. Det er, jeg har 19 løftere med i plus 25 kilo klassen i dag. Og 13 af dem er nomineret. Det vil sige, at de har lavet inden for de sidste 12 måneder, har de lavet et resultat, der er samlagt over 1000 kilo. Det er helt vildt. Så mange har der aldrig været før. Der har ikke engang været så mange i alle vægtklasserne til sammen. Det er BM før. Og der er 7-8 af de her gutter, der er nomineret over 400 i benvolden. Der er 7 af dem, der er nomineret over 300 kilo i bænkpres. Og 2 af dem, der har lavet over 400 i dødløft. Det er helt vildt. Og så går der næsten Obelix i den her, Johnny Valkvist fra Sverige. 380 kilo. 160,8 vejer han. Jeg tror ikke, vi generer nogen ved at kalde ham, skal vi sige, en karismatisk løfter. Han ligner en rigtig viking.
godkendt. Jo, det var også godt for Johnny, fordi han plejer altid at have en masse problemer med at komme dybt nok ned med den. Men der var der slet ingen problemer med ham i dag. Han går, man kan lige se på billederne, han er lige faldet 5 cm mere, og så er han bare helt klart ned under. Han er jo, som man kan se, en lille smule buttet også, og derfor har dommeren lidt svært ved at se, når han er helt nede. Jeg er ikke sikker på, at jeg vil sige det til ham over en kop kaffe, men just der hænger jo en ordentlig sæk på dem, det kan man godt se nu. Kan man også se, at de bliver ligefrem båret ind på grund af det stramme tøj. Men der hænger jo en ordentlig sæk. Er det simpelthen en vong, eller er det en muskel, eller hvad sker der på den mave der? Jamen altså, nu ham her, han har jo ikke ret meget mave. Altså, hvis du kigger på ham, han vejer også 148,85 kilo. Der er ikke ret meget, der hænger på ham. Eller for at sige det hele livet, der er faktisk slet ikke noget, der hænger på ham. Og det er ren muskel. Det er... Selvfølgelig er der nogle af de andre, der ser lidt buttet ud. Ja, der er også fedt på dem, men sådan en gut som ham her, han er... Det er ren beton, det hele. Og jeg skal love for, det er... Den rigtige blanding. Ja. 2-1 er den godkendt med. Og den ene røde lampe, han får, den får han også på dybden her. Og det synes jeg måske også var lidt hårdt for. Han vender bare så hurtigt med, at dommeren måske ikke lige når at se, at han rent faktisk er langt under. Her bliver han simpelthen båret ind, Justa. Hvorfor? Ja, det er nok, fordi han lover. Han gider ikke gå. Nej, men altså, som alle kan se, så er de er jo ikke bygget helt ligesom almindelige mennesker. De er lidt bredere. Jeg synes altså, at vi har bygget en bred rampe op, men jeg kan godt se, når der kommer sådan nogle troller op ad den, så ser den lige pludselig meget, meget lille ud. Den er altså 1,30 meter bred, men de døjer lidt med at være der. Så er det Midode Daisuke hele vejen fra Japan med 400 kilo på stangen og 135,5 kilo medbragt i bagagen fra solens eget land. Han ser ikke rigtig glad ud, ham der Jøster, men han er selvfølgelig fokuseret på opgaven. Det kan du dælende, jeg tror. Han har været med i rigtig, rigtig mange år. Og han er, ligesom amerikanerne er superstjerner derovre, så han er bare megastjerner med i Japan. Og han er bare alle selv. Og så er han knoglet stærk. 400 kilo. Og så er det ned under vandret, og op igen. Oh. Den er jeg spændt på. Godkendt, 2-1. 2-1. Han er også en af de gutter, vi i hvert fald ikke skal til at bo mod, fordi hans favoritdisciplin, den er faktisk... Han er en meget mærkelig mand, ham her, fordi han er rigtig, rigtig god til det her. Og det er der selvfølgelig også nogen af de andre, men så er han bare endnu bedre til bænkpres, og det er ikke ret tit, at der er nogen, der er god, rigtig, rigtig god til de her to ting. Og så er han bare helt vildt dårlig til dødløft. Fordi han er ikke ret stor, det er han ikke. Han er med en meter og... Ja, knap 1,70 meter, og han vejer altså... Han vejer altså de der 135 kilo. Så hans fingre, de er simpelthen ikke lange nok til at kunne nå rundt om stangen i død løft. Så skal vi have fat i en lille stærk her. Igen. Han har gået 15 kilo op, Justa. Hvor langt tror du, det rækker for ham? Fordi hver kilo, han vinder her, er jo en gave, kan man sige. Det er helt sikkert. Han skal simpelthen have lige så mange kilo med, han overhovedet kan få herfra for at kunne gøre sig nogen drøm om at komme op i rækker. Det så jo fint ud, det der. Ja, I hvert fald kilomæssigt. 2-1. Det så faktisk lettere ud end den første, han lavede. Og det er jo imponerende. Nu har han så også fået et bælte på. Det hjælper også lidt. Ja. Ja, han korter også lidt af. Det hedder, det er, når man lige går knap så langt ned, som man gjorde sidst i hans første løft. Men det går nok. Det er fint løft, det der. Han har lavet 3,60, så vi kan håbe, han kan lave det i dag igen også. Og igen, Brad Gillingham, seer fra, var det 96, hvor den store amerikaner James Henderson var med. Vi lavede et portræt af den store amerikaner på omkring, hvad vejede han, 160-70 kilo eller sådan noget? 174 kilo, og spiste jo en bøf på 1,8 kilo og så videre. Han er ikke med mere, han er blevet syg, mentalt syg. Ja, han er desværre ikke med længere i styrkeløft, og det er jo træls for ham, og rigtig karismatisk menneske. Han var meget, meget karismatisk. Og en god løfter, og han var simpelthen så brølstærk i bænkpres. Og et meget, meget sympatisk menneske i virkeligheden, men... Rigtig meget. Ja, så fik han. Så fik han 2-1. Men den så lidt tung ud for Brad Gillingham her.
Det er, igen, det er fordi, man igen sætter sig psykisk op til, nu skal jeg ind og have mit første løft, og den skal bare være nem, så jeg bare kan komme videre, og så skal jeg have nummer 2, og så tænker man på nummer 3. Og det er lidt ligesom, når man spiller golf. Det skal man bare... Man skal kun tænke på det, man laver her og nu, og så koncentrere og fokusere 100% på det, fordi hvis man begynder at tænke videre, så bliver det ikke godt. Og der er slet ingen tvivl om, at han var allerede langt hen i konkurrencen, og nu skulle han på tredje forsøg. Og Kenneth Sandvik. Vi snakkede om James Henderson før, så det er stadigvæk hans verdenskort, der står på 322,5 kilo. Han er stærk, han er. Han er rigtig stærk i dag, Kenneth. Jeg ved ikke, Jøster, om du ved et skilt på computeren måske kan komme med et kort overblik over, hvor vi ligger stillingsmæssigt. Det ligger sådan, at det jo ikke overraskende er japaneren Daisuke, der ligger forrest. Og så gik Brian Siders ind med hans gode anden forsøg her på en anden plads. Og så med Tsaros Tibor fra Ungarn på en tredje plads. Men det er jo et ain't over til the fat lady thing, så de skal nok, kan vi se her, at nu kommer de ind. Nu kommer vi over 400 kilo i benbøjning, og det, så begynder det rigtigt. Så begynder det at gå ondt. Og der er ikke så mange kilo mellem deroppe. Der er jo... Ja... Ja... Siders ligger jo på... 3,85 har han fået... 3,85, ja. Ja, han har fået 405, har han fået gået igen. Det har han fået på her, men der er, det er så tæt i toppen, så der er slet ikke noget, der bare nærmer sig en afgørelse. Nej. Når vi lige tøver lidt med stillingen, så skal vi også lige sige, at jeg tror, vi har lidt problemer med computeren i forhold til at få den opdateret. Ja, der er noget med her. På vores computer der står der Brian Siders, som har fået godkendt 405 kilo. Men han står kun opført, som han har fået godkendt 385. Så jeg ved ikke lige, om det er det ene sted, der er en fejl eller det er den anden. Så inden vi kaster os ud i en mere... Nå, nu blev den rettet. Ja. Inden vi lige kommer med en mere detaljeret stilling, så skal vi lige have det officielle dommerbords computer ajourført. Se, de arbejder på den, så det kommer nok lige straks. Men det er i hvert fald japanerne, der ligger forrest, indtil videre. For de er ikke over 400 her i anden runde endnu, så det må være ham. Volodymyr skal ud på 390 kilo på en odyssé gennem Vejlecentret. Og han vejer selv. Han er en af de lette, kan man sige. 126,7. Man kan selvfølgelig undre sig over, at han ikke ryger ned under 125. Jamen, det kunne han ikke, for der var to ukrainer i forvejen. Så han blev nødt til at... Og det viser så også bare, hvor stærke Ukraine i virkeligheden er. Ja. Rent faktisk så er det sådan, at han fik god lyst til at godkende alle tre dommerstemmer. Men faktisk så er det sådan her, at i 125 plus kilo klassen her, det er faktisk den eneste klasse, hvor de tidligere østlande rent faktisk bliver presset. Eller kan blive presset. Og der er faktisk mange ombud her. Der er både japanere, og begge amerikanere kan også gøre sig gældende. Og ham, der er nomineret højst, er faktisk Ungarn. Som vi kommer til at skal se nogle monstre til yes! løft fra senere i dag. Så er det igen Johnny Valpist. Og det har været godt i en sværvægtskamp i boksning, hvor man ikke må slå under bæltested. kilo. Kom så, Valpist. Og han slås.
Hvad siger dommerne? Tre godkendte. Han lever endnu. Godt løft. Og en to godkendte benbøjning i den samme konkurrence. Det er vist, først gang, det er sket for ham. Som jeg talte før herinde, så plejer han altid at have vilde store problemer med at komme dybt nok ned med dem. Så. Men det har han ikke haft. Det har han haft to rigtig flotte løft. Jeg ved, der sidder mange, og vi snakkede også lidt om det i går, der sidder mange hen over kakkebordet nu og diskuterer dem her kontra de der traditionelle stærkmandskonkurrencer, vi ser. Det er selvfølgelig specielle løfter af dem her, og det er specielle øvelser, man har i stærkmandskonkurrencerne, men det kunne være interessant at se de bedste af dem her mod de bedste af de andre i en konkurrence, hvor man ligesom havde mødt hinanden på halvvejen i løftedisciplinerne. Det kunne faktisk være ganske interessant. Ja, det var meget sjovt. Hvor vil du sætte dine penge? Kom an på, hvor specielle de der specielle løftediscipliner, de skal være. Altså, der er slet ingen tvivl om, at de gutter, der er her, de er verdens stærkeste til det her. Det er der slet ingen tvivl om, for hvis der var nogen, der var stærkere, så var de også her. Det siger selv. Ja. Så der kan ikke... Det her, det er... Det, der gør dem her så stærke, det er ikke en enkelt disciplin, skal der som end nok være nogen, der kan slå dem rundt omkring i verden. Men når man lægger alle tre discipliner sammen, så er der ikke nogen, der kan slå dem. Og her er det altså en bagatell af 400 kilo. Den kommer han ikke op med. Nej, det gjorde han ikke. Jamen, det gør heller ikke noget. Han må gerne spare hans kræfter lidt, ham her. Ham skal vi bruge senere i transmissionen til. Men det var ligesom, han tog den slet ikke med ned. Altså, han sank bare sammen. Ja. Altså, hans maksimum ligger også der. Jeg tror, hans personlige rekord, den er 4-10 eller sådan noget. Den ligger lige der, så det er lige på dagen. Men Ungarn lige heller ikke kendt for at give op, så det kunne simpelthen ikke under mig. Han kommer lige om lidt og har en helt anden indstilling til, at han skal have den der med sig hjem. Og det skal han. Hvis han skal blive verdensmester, så skal han have den der med. Ellers så er han hægtet af. 405 til Brian Seidels. Og ham her, han er klar til at gå forretninger i dag. Han er tændt. Det var ham, der havde det helt vildt nemme første forsøg, hvor stangen den hoppede op fra skulderen af ham. Ja, han sniffede lige et pund magnesium. Så var han ligesom i gang. Helt vildt nemme. Ja, han får desværre også to røde lamper på den, og det er dybden. Han bliver lige nummer for moderne. Ja. Og igen ser vi det her. Lidt paradoxale billede af en atlet, der bliver båret ind på scenen. Ja, man kan så trøste publikum med, at det er to af USA's andre deltagere, der bærer ham ind, så de har været i ilden. Men det er jo en disciplin og en konkurrence i det hele taget, Jøster, der vil splitte sindene. Altså dem, der har fordommene og paraderne op, ja, de vil jo få dem bekræftet i hver henseende. Og dem, der elsker sporten og kender lidt til det, ja, der er det jo guf, altså... Helt sikkert. Jamen, det er jo det, vores sport, den kæmper allermest med. Det er de der fordomme, ikke? Og det er også med fordomme med doping. Og vi, det snakkede vi også om i går, at Anti-Doping Danmark er her jo, og de tager 40-50 prøver, ikke også? Og vi gør alt, hvad vi kan for at udrydde det. Det der, tror jeg ikke på, at der er nogen sportsgren, der kan, men i hvert fald på at begrænse det. Og vi har da også været heldige de sidste år, og ikke at få knaldt ret mange, så... Der siger vi altså lige 415 kilo. Og det er så nemt ud. Og det var faktisk uden at blinke. Lamper, ja. Sådan. Det er en alvorlig japaner, ham her. Han er også åben for forretningen i dag. Han vil ikke snifte der. Hvad var det, han blev tilbudt der? Jamen, det er nok noget lugtesalt eller noget ammoniak eller sådan noget. For lige at klare luftvejene. Du mener ikke, det var den nye fra Calvin Klein? Ja, det ved man jo aldrig, det kan være. Ej, det er klart, altså med sådan en kraftpræstation og lave 415 kilo, der skal virkelig noget luft med i lungerne. Så er det Niels Stærk her igen. Ja, det er Niels, ja. 355 kilo. 5 kilo under hans personlige bedste. Og tror du ikke trods alt, han vil være glad for at få 55 med herfra? Det er helt sikker på, han vil.
Der er ingen grund til at satse med en rekord. Jeg tror, han klarer den. Ja. Ja. Jeg er udmærket, stærk her. Okay. Udmærket. Ja, hellere det end at risikere at gå 5 kilo op måske og få den smidt, ikke? Jo, helt sikkert, helt sikkert. Som jeg snakkede om før, det, man skal simpelthen have lige så mange kilo samlet sammen, som man overhovedet kan. Og Niels vil, selvom han senere i dag forhåbentlig skal lave monster bænkpres, vi skal være glade, hvis han kommer i top 10. Og det er klart, det skal han bruge så mange kilo, lige så mange kilo, han overhovedet kan, for at kunne komme i top 10. Og nu er det så Brad Gillingham igen, og nu har vi så i mellemtiden fået rettet vores computer, så nu kan vi se helt nøjagtigt, at han, det lå 3,77, han lavede sidst i hans anden forsøg. Og nu går han så på 3,87. Det er et godt stykke under hans egen personlige rekord, så han er måske ikke lige helt på toppen i dag. Ikke. Nej, som sagt, så han ser ikke ud, som om han er helt på toppen i dag. Han har faktisk personlig rekord på 420 kilo. Så det er et godt stykke for hans. Det er faktisk et meget pænt stykke, 420 kilo fra. Kenneth Sandvik, 390, gået fra 365, altså i første forsøg, og så til 390. Ja, nu er vi ved at være deroppe, og har vi lige 4-5 øster her, der er over 400 kilo den næste. Han var ikke langt nede. Det var han ikke, men den var til gengæld nem. Ja, men den var ikke godkendt. Det så er ikke. Så de dømmer en lige nøjagtig på dybden også. Så rent teknisk, så kan man se faktisk, at han kører lidt frem i knæene. Han flytter hans knæ lidt fremad. Og jo længere man flytter knæene fremad, jo mere vinkler man også sit underben. Og jo længere skal man ned med numsen for at komme ned under. Så det mest ideelle er faktisk at holde sit underben fuldstændig lige, og så bare stikke numsen bagud. Og Volodymyr kan sælge den her gang. 395 kilo. Det får mig til at tænke på, at jeg skal ringe hjem. De skal rent faktisk deroppe omkring, hvis og det er jo det, de alle sammen drømmer om. Det er at sætte en total samlet rekord her i plus 25. Så kan vi lige se, han løfter ham her. Der bliver langt op. Sikke en indre kamp. Bliver den belønnet? Jo. Så det er styrkeløft. Ja, det er virkelig styrkeløft med sit smukkeste indre. Det er det. Det er virkelig en mand, der slås. Det er det hele, det går ud på. Prøv lige at se en kamp. Man skal ikke give op, bare fordi det bliver en smule tung. Sikke altså 395 kilo på stangen. Nej, det de alle sammen gerne vil, det er at slå den samlede rekord, som er en gammel rekord, som egentlig er de ældste rekorder, vi har. Den er faktisk fra 1981, tror jeg, det er. Sat af en amerikaner, det her Bill Kazmaier. En meget mærkelig amerikaner. Han spillede amerikansk fodbold og deltog i 81 ved VM. Men ved et stævne i USA, der gik han ind og lavede 400 i ben, 300 i bænk og 400 i dødløft. Han skulle godt nok lige have to forsøg til at lave de 400 i ben, for den første blev underkendt. Men ellers så brugte han kun et forsøg i de to andre discipliner på at lave 1100. Skål!
Nej. Nej, men en helt forfærdelig stil, han har ham med. Ja, han knækker bare lige sammen. Altså, man hiver simpelthen splitten ud, og så går han ned. Og han var nomineret som værende... nummer et her, og at han skulle blive verdensmester, hvis han ellers skulle løfte op til det, han var nomineret til. Men han var nomineret på 410 i ben, og det får han jo ikke her. Og så får han meget, meget, meget svært ved at... Selv med det vildeste dødløft, han overhovedet kan trylle ud af bosen, så får han svært ved at vinde sammen. Ja, de er skøre, de galler, som Obelix altid sagde. Nu skal han altså ud og slås. Ikke bare med dem, men også med 400 kilo sat på stangen. Kom igen! Kilo, og så han sejet 100, lige knap 161 oveni. Det giver 561 kilo, han skal have sne på hug og så op igen. Jeg skulle lige til at sige det. Dem skal man huske. De skal jo altså med op også. De skal også med op, ja. Så det er godt og vel et halvt ton, så han lige skal ned på hug med her. Hvad med dybden der, Jøsta? Ja, jeg tror sgu ikke, at den var langt nok. Øj, det var en slås, men jeg er spændt på dybden. Nej, den er ikke godkendt. Nej, det kunne vi også godt se, at der var... At det her er en problem med. Han kæmper godt nok. Han kæmper alt, hvad han har lært. Ja, det er jo, altså, man er jo... De er jo helt ude på kanten der, hvor alt er presset, som det overhovedet kan, altså... Det kan man jo tænke sig til. Det er jo en mindre familiebil, de har på nakken, og så går de ned på knæ og rejser sig op igen, ikke? Og man kan også se her, de kæmper. Altså, de ved også godt alle sammen, at hvis de ikke kommer over de der 400 kilo, så bliver de bare hægtet af i den samlede konkurrence, og så... I stedet for at kæmpe om guldmedalje, så ligger man og roer rundt nede på en 8. 9. plads eller et eller andet. Så de ved godt, de skal. Nej. Hvad skete der der? Ja, det sker det samme igen, som at de får den for langt ned på nakken, eller også er det ikke helt rettet ud. Man skal starte løftet helt udrettet med låste knæer. Nej, nu er det gør jo helt galt. Og tiden går jo videre, det minut, man har. Ja, og der røg tiden. Det ligner en skade. Ja, det gør svært. Au. Ham er det ikke sikkert, vi får at se mere. Au, de giver ikke sådan her op. De giver ikke så let op. Hvor får han den skade hen? Jeg tror faktisk, at han får den i den ene side i ryggen, der kan man lige se, at stangen den smutter ud af stativet. Han tror, han er inde i stativet, men stadigvæk, og så har han faktisk ude. Lad os se engang. Der smutter den ned i den ene side, ja. Og der tror jeg altså, at han får en skade ned i den nederste del af ryggen. Og det er altså også 400 kilo, der lige pludselig ligger lidt... Det er ikke ret sjovt. De trykker rigtig meget. Nu skal vi prøve at se, om Brian Siders er, han kan... Det gælder jo det samme for ham også, som det gælder for de andre. Han kan jo godt komme her og være en stor stjerne i USA, ligesom den anden amerikaner, Brad Gillingham. Men det hjælper bare ikke noget, hvis han ikke kan lave mere end 400. Eller hvis han ikke kan lave mere end 400. Ja. Det kunne han nemt, men det var heller ikke ret dyrt. Men det er rådgivet. Jeg sagde, altså, de skal op og lave over 400, for ellers er de bare ikke med i den samlede konkurrence. Det er klart, at Daisuke her, som kommer på scenen, han ligger ud og har lavet 415, og nu går han på 430 kilo. Så de andre gutter, de ligger rundt efter ham med 30-40 kilo efter den første disciplin, og han så også ovenkøbet slår dem i bænkpres. Så gør det jo lidt mindre, at han ikke er så god i dødløft. Nu skal de virkelig tage sig sammen for at slå. 430 kilo, mine damer og herrer. Ja. Og den,
den tungeste benbøjning med det her VM. Hvis han skal hjem og lave sushi, ham der bliver midt af det, så ryger der to valer en spækhugger. Ja. 430 kilo, man tror det er løgn. Ej, og lige så let. Ej, han var ellers ej, det er synd. Han har fået en godkendt. Ja. Var det en guldmedalje, røg der? Det kan det meget nemt være. Det kan godt koste guldet. Ja, det kan det. Og det kan faktisk endda koste en medalje. Hvis han har fået den, så har han jo haft et forspring på 25 kilo ned til den næstbedste, ikke? Og det kunne han jo nemt bruge, når vi kommer hen i den sidste ende, ikke også? Så det var synd for ham, at han ikke fik den. Og det var jo, det pære lidt oven i købet. Det er simpelthen, han bliver for glad. Han begynder at grine mere eller mindre højlydt, da han kommer op med den igen. Og så mister han jo selvfølgelig også koncentrationen, ikke? Og så får han lidt overbalance bagover. Så det var synd. Så er der lige lidt sceneskifter op. Nu skal vi i gang med en ny disciplin. Ja, nu kører vi over bænkpres. Og mens de lige stiller op til det, Jøster, så kunne det være interessant at høre. Alle sportsgrene vil jo gerne være olympiske discipliner. Hvordan ser det ud med i forhold til OL og styrkeløft? Jamen, det vil vi også gerne. Og vi har søgt i mange år, søgt i IOC om optagelse. Og det går ikke så godt med det, fordi at IOC er jo ved at skære ned på antallet af sportsgrene, så vi har i hvert fald fået det besked, at vi kommer ikke ind, uden at der kommer nogle andre ud. Undskyld, Jøster, lad os lige summere op på stillingen. Ja. Hvor tæt ligger det i forhold til, at der kan ske ændringer? Ja, men der vil helt sikkert ske nogle ændringer. Som sagt, så er japaneren Midote der, han er ikke ret god i dødløft. Ja, ikke ret god i dødløft. Han laver stadigvæk 330-450 kilo, men det kan jo ikke hjælpe nogen af de andre, der laver 400. Så han har ikke forspring nok her til at kunne sikre sig sejren allerede nu. Han laver jo også et monster bænkpres, så der vil han temmelig sikkert også få nogle kilo i posen. Men så ligger der lige et par fyre dernede rundt nede på 6. 7. pladsen der, Mesaros fra Ungarn, som jo verdensrekord holder i dødløft med 407,5. Og han har inden for de sidste 12 måneder lavet 420. Og hvis så Midote, han kun laver 330-340 stykker, så kan man da godt se, hvordan stillingen den kommer, ja, der. Så er der altså mange kilo at give af, så skal man sådan set bare hænge på jo, og gøre det så godt, han kan i bænkpres, uden at presse sig selv. Ja, lige nøjagtigt. Han skal bare igennem uden at lave skader, eller at brænde sig helt ud, ikke? Og så har vi lige en anden lille trold lige nede under ham, Kent Sandvig, som jeg tror, han laver en ny verdensrekord i bænkpres i dag. Og han laver ikke bare en ny verdensrekord, han laver den bare så overbevisende, så det er... Jeg havde selv den ære at være dommer til et nordisk mesterskab for senior her for en måneds tid siden, hvor han tog Niels Stærkærs Europa-rekord, som Niels havde lavet på 312,5, og der lavede han 315 lige så pære lidt, og så forsøgte han på 325, og han lavede den, men han stak lige en anelse skævt ud i den ene arm, så den blev altså ikke godkendt. Og den tror jeg, han er kommet for. Den skal med hjem i dag. Lad os lige prøve en gang at skrue tiden lidt tilbage, fordi jeg har lige fået at vide fra vores producer, at vi har en tangering af en verdensrekord her, Jøster. Ja. Og det er jo det dødløft, som vi sidder og snakker lidt om. Hvad er det, der sker her? Jamen, det er, som du selv siger, en tangering på en verdensrekord. Og han lå faktisk og rode rundt ned på en 3. 4. plads. Og går så ind på det her forsøg til hans tredje og sidste dødløftforsøg. Et forsøg på verdensrekord. Og hvis han får den op, ja, så bliver han faktisk også verdensmester. Så man kan se lige om lidt, at han blev faktisk ret glad for det. Og det er den disciplin, vi altså stadigvæk har til gode efter bænkpresset. Og det her, skal jeg lige sige, det er altså lige for at vise en tangering af verdensrekorden tidligere. Og det er altså et monster dødløft. Den hænger 10 cm ude fra hans knæ, når han trækker den op af. Det gør bare så ondt. Man fornemmer glæden. Og så er vi tilbage i Vejlecenteret igen her med bænkpres. Og den kræver ikke den store introduktion. Det er ned, ligge stille på brystet, som du forklarede i går, Jøster, at der skal være synlig stillstand, tror jeg, du kaldte det. Ja. Man skal kunne se, den ligger stille, og så må man fortsætte løftet op igen. Lige nok, ja.
Der er sådan nogle, man må heller ikke løfte numsen fra sædet, og man må heller ikke løfte fødderne fra gulvet af. De må godt vippe en lille smule, men man må ikke løfte dem direkte. Og så skal man strække armen ud samtidig også. Så det er sådan lidt. Men altså, som sagt, det er et verdensmesterskab, det her. De kender godt reglerne, og de skal nok. Det er først, når de kommer op, og de bliver så tunge, at de ikke kan strække armen ud samtidig, at de begynder at lave fejl. Det er vores islandske ven, der havde en del problemer i ben. Det var ikke andet med nød og næppe, han slap videre derfra. Og vi er nede i den, jeg vil ikke sige svage gruppe, men det er jo reelt det, er i hvert fald i det her selskab. Ja, det er det. Hvor vi jo mistede en, så nu er der en mindre her. Det var jo en englænder, James Blanchfarver, der bummede ud, som det hedder. Og han fortsætter åbenbart den gode linje, han starter lige med at brænde hans første besøg i bænkpres. Og det er jo på en start på 205 kilo, som man ville bare skal kunne klare til VM. Ja, det er selvfølgelig mange kilo, men nu er han jo til verdensmesterskaberne. Ja, det er jo det. Altså, det er mange kilo, men det burde ikke være. Man burde ikke være så uerfaren, at man starter så tæt på sit maksimum til et VM, at man ikke kan klare det første forsøg. Så den indiske løfter. Kumar. Ja. Og Indien, de har egentlig været med i nogle år efterhånden. Men der er sket den sjove historie med Indien, at det eksploderer fuldstændig totalt vildt styrkeløbssporten nu i. Altså, de har jo også mange mennesker at tage af. De har jo ikke rigtig, rigtig mange mennesker at tage af. Men der plejer at gå på en 30-40 stykker af slagsen på sådan en som ham her. Det gør der. Men de har rigtig, rigtig mange medlemmer. Vi snakker. Her i Danmark har vi har 4.000 medlemmer i Dansk Styrkeløftklub, og her er der 400, der har licens. Dernede, der snakker vi. Jeg har hørt et rygte om, de har 12 millioner medlemmer. Så af en eller anden årsag, så har de taget den her sport helt vildt til sig, og synes, at det er bare rigtig, rigtig godt. Ja, Beiber, nu ser vi en nordmand her, Jørgen Højsæt. Bare i vores nordiske brødrelande, både Norge, Sverige og Finland, de har 120-130.000 medlemmer af Styrkeløftforbundet, så det er en betydeligt større sport. Så at vi i det hele taget har nogen, der kan være med, det er egentlig ret imponerende. Men det, der måske kunne redde sporten som olympisk disciplin, det er jo netop, at den er så populær i USA, hvor der er nogle tv-penge og interesser i det, som måske kunne være med til at presse på for at få den ind. Helt klart, helt klart. Med det der med i USA, der blev vi heller ikke færdige med, at de, der er vægtløfterne er der jo i forvejen, og det, så siger de, at vores to sportsgrene lige ligner hinanden for meget, til at man ligesom, at det er noget med vægte, og det er noget med stænger, og noget med kilo, og vægtklasser, og det, der er mange ting, der ligner hinanden. Og det er det selvfølgelig også, altså for herre og fru Jensen, der ikke ved noget om sådan noget, der kan man nok ikke engang se forskel. Men groft sagt, så er styrkeløft, det gælder utrolig meget om ren styrke. Altså, der er ikke så meget teknik. Der er en lille smule udstyr her. Det har vægtløfteren så til gengæld ikke noget af, men hvor de er. Det går meget på smidighed og hurtighed. Og selvfølgelig også styrke, det er klart. Men man kan jo se, de kilo, vi løfter her i vores sport, det er jo meget mere end vægtløfteren, de løfter. Men de har dem så til gengæld helt op over hovedet. Så er det Mosen. Mosen fra Iran. Den er helt stabil. Det er jo nemt at løfte. Og naturligvis tre dommer, der godkender det. Nej, det er jo flot, det.
Storbritannien, Andrew Thompson. Vælger at åbne på 245 kilo. Og det var der jo altså heller ikke nogen problemer i. Nej, det er jo nemt. Ja, det er jo egentlig også lidt synd, at med det her, den såkaldte lidt slappere gruppe her, at man ikke... Det er klart, når man lige har set de helt store tunge, at så tænker man jo ved dem her, fuha, vi har lige snakket over 300 kilo i bænkpres, så nu ligger de her og kun laver 250. Ja. Ja, 250 kilo i bænkpres, det er altså også meget. Det er rigtig, rigtig, rigtig meget. Så er det vores tunge ven igen på 214,8 kilo. Ja, han har i hvert fald verdensrekorden indtil videre. I at være den tungeste styrkeløfter, den nogensinde har stillet op til i stævne. Der er jo mange gode år i ham endnu formentlig. Ja, han er kun 25, så... Ja. Jeg har 250 kilo på. Har lidt problemer med den, men problemer er måske et stort ord i den sammenhæng. Den kører lige igennem. Men ikke godkendt, Juster. Ikke godkendt, nej. Så var måske lidt skråt op. Ja, skråt op, det kan man jo ikke tillade sig at sige, men det var i princippet det var jo altså lidt... Ja. Kan se, det er lidt skævt løft opad. Du kan se igen i hans venstre arm, den hænger lidt. Og det er også det, de dømmer den på. Ja, det er da et flot billede, sådan lige af en ordentlig cabeza der. Ej, det er ikke ret pænt, det er det. Så er det Fredrik Svensson med 2,65. Ja, hans træner her, der står og assisterer ham på kanten af scenen. Han løftede i den vægtklasse, vi afviklede i formiddags. I klassen under, op til 125 kilo. Jørgen Lundbjerg fik faktisk en fjerdeplads. Ja. 2-1, godkendt. Han har en lille smule problemer med den. Ja, nu snakkede vi også før om, at de kæmper, og de skal have så mange kilo med op i toppen, for at kunne blive verdensmester, og dels for at måske kunne slå den samlede rekord. Men altså, det skal man endelig ikke tage fejl af. De gutter hernede i den her gruppe, de kæmper også som vanvittige. Altså, æren for dem er garanteret lige så stor, om de kæmper om ikke at blive nummer 8, men nummer 7 i stedet for. De vil garanteret også gøre alt, hvad de overhovedet kan for at komme i en plads fremad. Ingen problemer. I hvert fald ikke med styrken. Overhovedet ikke. Og tre godkendte. 270 kilo. Og det er også sjovt med sådan en som finden her, at han er her i den svage gruppe, det er en ting, men han er faktisk en af de allerbedste til dødløft. Og der med bare en lille smule held og selvfølgelig en hel del styrke, så vil han også gå over 400 i dødløft. Så han vil måske tage en hvis det går godt for ham, så vil han få en disciplinmedalje i dødløft, selvom han er her i den letteste gruppe. Benedikt Magnusson. Ja, han har åbenbart tænkt sig at gennemføre et helt VM, hvor han vil presse sig selv. En islandsk løftdurte. Og han startede med at bumme de første to benbøjninger, og først fik den hævn hjem i den tredje. Nu har han også startet med at bumme den første bænkpres.
Og det ser han ud til. Han fortsætter den. Der var ikke ret meget stop på den der i hvert fald. Nej. Og ganske korrekt. Han får også tre røde lamper for nøjagtigt det samme. Er det noget, Niels Derkjær kan lukrere på, eller skulle han bare gerne slå ham alligevel? Nej, altså det gør ikke noget. Nej, han vil temmelig sikkert slå ham med islændingen her, men der er en eller anden mærkelig årsag, så er det med islændinger og finner et eller andet med, at de kan godt halte den helt del bagefter, indtil vi kommer hen til døde løft. Og så ved jeg ikke, hvor de, om det er den berømte finske sisu og tilsvarende islandske, de finder frem, men de plejer at kunne hive, jeg ved ikke, hvad op for gulvet der uden... ...215 kilo. Er vi nede på nu, hvis man kan tillade sig at sige sådan? Ja, nu vil jeg starte forfra igen. Ja. På anden forsøgende. Kumar 220. Gik desværre ikke. Hvad gik der galt der? Jamen, det var lidt skæv udstrækning igen, tror jeg, eller hvad? Det er jo egentlig pudsigt, at det er jo ikke, kan man sige, dødløft og tunge løfte, eller tunge vægte i det hele taget, og egentlig man forbinder mest med hinanden, så det er jo lidt påfaldende, at det er den sport, der lige har fået så stor indpas. Ja, det er... Der er ikke nogen logisk sammenhæng i det, kan man sige. Overhovedet ikke. Altså, det er, som jeg fortalte før også, så i Japan er det også en meget populær sport. Men jeg tror, i Japan, der er det lidt mere populært med de tunge. Altså, det er jo nok med deres sumobryder. Vi kender dem fra sumoen. Og sumoen er, at de ligesom har, måske står lidt, har hængt på, lidt på den der popularitet. Men altså, Japan har også haft... En mange, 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 mange år i... Det var vel ret beset hans verdensmesterskab i 17-18 år i træk. De første 17-18 år, man afholdt verdensmesterskabet, der var i den letteste vægtklasse, 52 kilo-klassen, der var der en japaner, der hedder Inabe, som nu er formand for det japanske styrende forbund, som sad fuldstændig enerådende på den trone. Og der er jo slet ingen tvivl om, at han har været med til at trække det op i Japan og få sporten gået populær derovre. Og så tror jeg bare, det har bredt sig som ringe i vand derude. Altså, de holder også asiatiske mesterskaber, ligesom vi jo selvfølgelig holder europamesterskaber og alt muligt. Er der nogen af dem, der kan leve af det? Er der nogen af de bedste løfter her, der kan leve en professionel tilværelse af at være styrkeløfter? Ja, det er der. Ja. Der er faktisk... Det er jo så lidt forskellige måder, man gør det på, men altså, jeg ved, at Midote der, japaneren, han har i hvert fald en eller anden ordning med hans firma, at han er ansat af et firma og får hans løn, og så behøver han før det sparetræn. Og så bruger de ham nok i noget reklamesammenhæng eller et eller andet, men... Og det var nogle af amerikanerne også... Så fik vi jo lige vores tunge ven på banen. Lad os lige få ham godkendt med, ja, tre. Ja. Men det vil sige, at der er sådan så småt begyndt at komme professionel tilstand. Ja, det er der. Det er der. Altså, det er, på det her niveau, der kan man heller ikke klare sig som amatør. Det er der slet ingen tvivl om. Altså, de træner rigtig, rigtig, rigtig meget. De træner i hvert fald 5-6 gange om ugen, 6 dage om ugen. Og tit og ofte i 2 træningspas per dag. Når hver træningspas var et par timer eller 3, så begynder man at døje lidt med at finde tid til at arbejde ved siden af. Så er det igen Mosen fra Iran,
Og nogle gange så har man indtryk af, at de håndbind bliver strammet så meget, så næsten blodomløbet jo nærmest stopper. Ja. Det, hvis man har prøvet det her at ligge med en tung vægt på, så ved man også, at man godt kan... Det svageste sted på armene, det er altså ingen tvivl om, det er håndledet, at man er lidt... Det kan godt wobble lidt, eller... Så prøver man jo på at afstive dem lidt der til dem der på. Jeg tror nok for langt de fleste, så er det vist mere psykisk, end det er fysisk. Fordi sådan par stumper elastikbånd, de holder jo ikke ret meget. Den lå der i hvert fald stille. Det gjorde den. Og sgu ikke kendt den alle. Meget, meget flot bænkpres her. Det var sjovt, at det var sjovt, så mange søger at have et land med som Iran, som jo... Altså, vi hører trælser og triste og sørgelige historier nok fra de kanter, når man så endelig, at de har lysten og tiden og pengene til at kunne deltage sammen med andre atleter fra hele verden på. Så det synes jeg, det er dejligt. Så har vi røget op i 260 kilo. Det var da endnu nemmere end første forsøg. Han har ovenkøbt sprunget 15 kilo fra 2,45 i hans første, 2,60 i hans anden. Og så var den helt vildt nem. Nu talte vi om Østen før, og på Taiwan, Chinese Taipei, der er styrkeløft også en rigtig, rigtig stor sport. De deltager i, hver gang der er internationale stævner, så er de med både junior og damer og masters og seniorer, som der er her. Den bliver sej, men den går. Han var lidt i tvivl, selvom den ville blive godkendt. Ja, han vidste også godt, den var lige på kanten. Men det er jo sådan igen med, at når uanset hvad for en af de tre discipliner der er, så går man ind og tager sit første løft. Ja, bortset fra ham islænding. Så går man ind og tager sit første løft på en vægt, som man er sikker på, man kan lave. Men den skal jo heller ikke være så langt væk fra det, man kan lave, fordi så skal man springe alt for meget fra første og anden forsøg. Så man ligger den meget tæt på. Så 280 kilo. Uden sønderlige problemer. Det er flot. Ja, man ligger den selvfølgelig så tæt på, at man ikke skal springe alt for langt imellem sit første og sit andet forsøg. Og andet forsøg, det ligger man så på det, man håber og tror på, man kan lave. Og så håber man selvfølgelig på, at det går godt. Og så bruger man så sit tredje forsøg på at brænde af på... Hvis man kan mærke, at man er træt, så springer man kun 2,5 kilo eller 5 kilo eller... Og hvis man synes, det går bare rigtig godt, det her, så tager man jo et ordentligt hyg med og håber på, at man også får den med. Og det skal altså gå op i en højere enhed, det hele. Og man skal ramme dagen, og man skal også være heldig. Og så har vi igen Benedikt Magnusson. Ja, nu har han jo fået presset ud i det mareridt, som alle styrkeløfter, de hader, ikke? At man ikke kan få et... De første to forsøg er godkendt, og nu skal han have tre forsøg godkendt, for ellers ryger han ud her. Og det var det samme, han udsatte sig for i ben også. Han er hård ved sig selv. Okay.
Hvorfor gjorde han ikke bare sådan første gang? Ja, det er det er i hvert fald for dumt at bruge, og skulle bruge tre forsøg på det. Altså man kan jo også, som vi snakker med Gillingham og amerikanerne, man kan jo også ramme en dag, hvor der bare ingenting er, der fungerer. Altså man synes, at det er tungt det hele, og amerikanerne har også et problem mere end vi andre, vi har, fordi de regner jo rent faktisk i pund derovre endnu. Så hver gang de kommer her til Europa for at deltage i verdensmesterskab, så render de fortvivlet rundt for at finde sådan en omregningstabel fra pund til kilo. Det kan jeg faktisk huske fra Silkeborg i 96. Ja. Der var der panik på i den amerikanske lejr hele tiden og hver gang. Ja. Og jeg mener, 96, en bil fra 96 er ikke meget værd, så tiden er der gået. Så det er da utroligt, at de ikke har lært det endnu. Ja, det er det faktisk. Og de har jo problemet hele vejen igennem. De har jo problemet allerede, når de starter med at varme op. Ikke? Fordi typisk for de her gutter, det er, at man varmer op med et eller andet 100 kilo for eksempel. Ikke? Og det tager man 5 gange, og så læser man 150 på og tager det 3 gange. Og så videre og så videre. Men hver gang de øger vægten, så skal de jo rent faktisk regne om. Ikke? Og man kan tænke sig til, at hvis de nu får regnet forkert og begynder 10 kilo tungere, end de egentlig skulle have gjort, jamen så føles det jo tungere end det. Ja. Fordi de kan jo ikke ligesom også sige, jamen jeg kan bare tælle antallet røde og blå, der er på her, så ved jeg, hvor mange kilo der er på, ikke? Men det gør de jo ikke. De regner stadigvæk i pund, og punden er lidt skæv, det er jo noget med 2,2, man skal dividere med, ikke? Ja, når man nærmer sig en personlig rekord, så bliver det til en del fordelt over 400 kilo. Ja, det lyder fuldstændig vanvittigt, for 400 kilo, det er jo 880 pund. Ikke? Og så de amerikanere snakker meget om den der 1000 punds barriere, ikke? Som de skal over. Der er også lige en barriere der skal væk. Åh, der er langt op. Ja. Men op, det kom den, ja. Hvad siger dommerne? Nej, den kører de alligevel ikke. Han får den kørt, da han på vej op ad, når han skyder den op ad her. Så kører han lige ind imod stativet, altså op over sit eget hoved. Og så bruger han ufattelig meget energi på at nå at redde den deroppe fra. Altså. Der skal han jo ikke være op. Den skal jo være lige over brystkassen. Og så ender han kørt op der. Whoop, så ryger han lige op imod hans hoved. Får han lige korrigeret. Ja. Og så skal han bruge ufattelig mange kræfter på og egentlig at få den ned igen. Ikke? Samtidig med, at han stadigvæk skal skubbe den op ad. Så nej, altså de der amerikanere, de kæmper med den der pund til pund, og som du selv siger, Claus, det er jo fuldstændig, man skulle tro, at de har lært det fra 96 til nu, ikke? At de ikke kommer hjemmefra af, og måske lige have trænet lidt på den inden, eller måske bare gik ud og sagde, fordi når man dividerer med de der 2,2 eller gange med, så går det jo ikke lige op, så det er jo hele tiden lidt over, eller lidt under, hvis man så lige får lidt for meget, til den ene side. Så har vi balladen. Ja, når man så taler 12 røde skiver på, så. Her er der 230 af slagsen. Det bliver svært nok. Jeg er godkendt. Ja, hvad sker der der med øret? Ja, han fik ryk i ørerne. Jamen, det er. Det er sådan, at vi jo alle sammen, vi har vores små ting, der kan. Men det er for at få adrenalin op og pumpe lidt, men så. Vi kan da godt prøve lige om lidt, Claus. Jeg synes nok, at han tog alvorligt fat om der. Og det gør faktisk rigtig, rigtig, rigtig ondt. Nu er der jo nogen af os, der er gammel op til at gå i skole længere. Man måtte få ryk i ørerne, det gør det også, hvis det gør det også ondt. Jeg tvivler på, at der er mange, der har rykket ham her i ørene i skolegården. 260 kilo der på nu. Det er nok nærmere ham, der rykket de andre ørene. 214,8 kilo kropvægt. 25 år, belgier. Og det er måske om, hvis han holder ved, det er jo ikke til at sige. Om 3-4-5 år, 3 år måske, at vi ser ham her for alvor. Der er jo trods alt stadigvæk et lille stykke op. Ja, det er der. Altså, han har faktisk, som jeg sagde under benbøjningen også, han er skadet. Han har en skade i hans ryg, og det var faktisk tvivlsomt, at han i det hele taget ville møde op heroppe og løfte. Men de mente så, at han var klar nok til at kunne løfte. Altså, det er jo ikke også ret imponerende bænkpres. 260 kilo af en mand, der er skadet.
Og en favoritdisciplin, det er faktisk heller ikke den. Det er faktisk dødløft, så... Det er faktisk sådan med Florian Valdemann, der vores belgiske ven, at han, at man er junior indtil man året ude, man fylder 23 år, og så han har jo ikke været senior mere end godt og vel et års tid. Det tager jo lige på, når man kommer op som junior, inden man helt kan gøre sig gældende som senior. Der er ingen tvivl om, at give ham et år eller to mere på banen, og så han forhåbentlig kan være skadesfri, så. Vores iranske ven her med 262,5 kilo. Der får han desværre ikke. Det var synd for ham. Han kæmpede godt for den i hvert fald. Andrew Thompson fra England, 270 kilo, som åbenbart er forsøg på at lave en ny engelsk rekord. Fantastisk nakkemuskel, han har. Det er en helt utrolig nakke. Prøv at se der. Og nu er han trøje der, bænkpresstrøje, den er også meget stram, så den skubber det jo også lidt op. Det bliver der heller ikke pænere af. Det er simpelthen ikke lave en ny engelsk rekord. Okay, det var der vist ikke de store problemer. Nej. Ikke hvad styrke angik der. Nej. Og der er godkendt. Og det giver jo begrebet at holde sit løfte en helt ny dimension. Det betyder også meget for, nu kan vi se, han laver en ny engelsk rekord her. Det er klart, det betyder meget for engelsk styrkeløft, ikke også, at han, jeg vil ikke kende Talqvist, nu er han oppe på 290 kilo, altså meget tæt på de 300 kilo, 287,5, og det er Frederik Svensson. Her er vi Frederik Svensson, den er lidt skævt op, men... Det gik vist ikke. Nej, skal han være meget tilgodeset, og det bliver han ikke, og det er fair nok. Bukker er bødigst. Ja, han ved det godt. Nej, han lige skudt til at lave galt. Jeg var lige for hurtigt før med Kent Talqvist. Den kommer først nu. Altså 290 kilo, det er 10 kilo fra 300. Han begynder at... Hvis han får den her med, så ligger han faktisk rigtig, rigtig godt til. Som sagt, så er han er dødløftsspecialist. Det er alle finder. Og det er han også. Så han kan rigtig, rigtig godt bruge de her 10 kilo ekstra, han kan få med herfra. Nej, det får han ikke. Den gik ikke. Og så spændende at se, hvad vores egen stærk her vil kaste sig ud i på sit tredje forsøg i hvert fald. Ja. Når han kommer dertil. Nu skal han jo lige igennem det næste år, men... Ja, nu skifter vi nu at kende Talqvists løfter. Det var det sidste løft i gruppe 1. Så nu skifter vi over til den gruppe, hvor Niels er med i. Så det bliver jo spændende at se. Okay.
Hvad tror du, Masardos tipper, Masardos taktik er nu? Nu er han gået over til plan B. Nu gik plan A, ikke? Hvor han helt sikkert gik efter at få 410 eller 20 med fra benen af. Nu har han kun lige 380. Kun. Det var i hvert fald nemt, at han kun fik de 380 med sig. Så går han over på plan B, der siger, at nu skal han i hvert fald have hvert et gram med fra bænkpresset af, at han overhovedet kan. Og så hellere at springe lidt mindre imellem første og anden og tredje forsøg, end at risikere at bumme en og ikke få den med. Fordi hvis han ikke får alt, hvad han overhovedet kan slæbe med herfra, så får han ikke engang medalje. Johnny Wahlqvist. Yes! Jeg ved ikke om. Det så da meget den ud. Det var også godkendt. Jeg ved ikke, om man kan forestille sig, hvor, når de nu ligger her med 250 kilo på håndfladen. Det er jo en meget lille trykflade. Så bare det der tryk, man har ned på hænderne og på armene, det er faktisk enormt stort. At de så ovenkøbet er i stand til at lægge den ned på brystet, så klemme den op igen. Altså, det er... Og vi har også set på de her med 250 kilo i bænk, at Kjell Talqvist der finden fra den første gruppe, han begynder altså at lægge rigtig godt med nu. Nu ligger han faktisk, selvom der har været en 3 stykker inden for den bedste gruppe, nu ligger han